Mange tøjbutikker har det svært på landsplan, fordi flere og flere kunder køber deres tøj via nettet. Men her i Roskilde har vi tradition for at have et godt handelsliv. Og i denne her udsendelse, der besøger Kanal Roskilde tre tøjforretninger for at se, hvad de gør for at lokke kunderne ud i det virkelige liv. Først så tager vi til Skomagergade, bagefter skal vi til Algade og til sidst på Rostorv. Så tag med på shopping. Dorte, hvad er det for en forretning, du har her i gågaden i Roskilde? Jeg har jo Butik Pendant, som er en butik, hvor vi har en profil, hvor vi går meget op i naturmaterialer og mange farver. Det skal gerne fremstå som en meget hyggelig butik at komme ind i, hvor vi tænker grønt. Lad os gå ind og kigge. Ja. Her har vi en hel sektion med 94% økologisk bambus, som ligger i alle de her farver her hele sæsonen. I underkjoler, kjoler, t-shirts, gamasjer, tørklæder, hvad, alt muligt, hvad man lige har brug for. Og hvis man nu vil prøve noget af tøjet, hvor foregår det så? Jamen, så har vi vores prøverumslounge, som det så smukt hedder hernede bagved. Og her har vi jo vores matador-sofa, hvor manden han kan sidde, mens konen er inde og prøve sig. Eller veninden, eller søsteren. Ja, for vi kender jo alle sammen de der ægte mænd, som bliver lidt trætte i blikket, når, ja. når de skal med på shopping. Men her byder vi på et stykke chokolade, og så en plads i sofaen. Og så har vi nogle prøverum, som er rigtig gode, rummelige, og som fruen også kan komme ud her, så hun kan stå og se sig på afstand af spejlet. Der er god plads. Der er god plads, ja. Det er helt sikkert. Og hernede har vi jo endnu et basisprodukt, men det er ren merinol. Det ligger i lige fra kjoler, trøjer. Igen her, det ligger i 22 farver. Og det er et af de sidste firmaer i Danmark, som strikker metervarer. Så det her det er 100% mere end uld, og det er strikket i kast. Metervaren er strikket i kast, men det bliver syet andre steder. Men det er et meget unikt produkt, og det er super åndbart og selvfølgelig jo 100% naturligt. Dorte, det her med økologiske varer og bæredygtigt tøj, er det noget, som kunderne efterspørger? Jeg ved ikke, om de efterspørger det, men jeg tror, hvis først man har prøvet at have noget i naturlige materialer og sådan noget, så finder man ud af behageligheden i det, og nemheden af at have med det at gøre, også i vasker det ene og det andet. Og så går man jo meget op i bæredygtighed. Så jeg har fornemmelsen af, at min kundekreds selvfølgelig måske ikke lige decideret søger det, men er meget positivt stemt over for det. Helt sikkert. Er det sådan en stil, der er klassisk, eller hvordan vil du betegne, sådan, hvis du skal sige noget generelt om dine varer? Ja, men jeg vil sige, at den spænder jo meget bredt, fordi at det er de her materialer, så man kan jo dresse det op eller ned. Folk er jo meget moderne i dag. Altså en dame på 70, hun er også smart. Og det der ligesom er kendetegnet, det er jo alle de her farver, som vi har. Og så kan man jo gøre noget med nogle tørklæder, eller man kan mixe to forskellige farver. Eller man kan holde det i gråt og sort, som der også er nogen, der gør. Men i og med, at det er basisvarer, der ligger i hele farveskalaen, så kan man jo lidt det hele. Så det er ikke sådan målrettet, det er egentlig ret bredt. Er det materialer, der er mere holdbare? Ja, altså det er det jo, fordi at sådan noget som bambus for eksempel, kan man sige, at det holder farverne bedre. Hvis man har sorte bomuldstrømper, så ved vi alle sammen godt, når de har været vasket 5 gange, så har de en grålig overflade. Det samme med t-shirts og hvad man ellers kan have. Og det sker ikke med bambus, det holder simpelthen farven. Fordi det ligesom er glatte garner. Og så kan man sige, med ulden, med det store uldprogram, jeg har i mere end uld, det er jo maskinvaskbart. Og det er jo ind på 30 grader i maskinen, og så det holder jo også fantastisk i fasonerne. Altså, så har vi nogle hørprodukter, som også er rigtig gode ved det, de er forvasket. Så de er jo blødgjort i fiberne. Så dem anbefaler vi simpelthen ikke, at man stryger. Man gør simpelthen det, man putter 10 minutter i tørretumbleren, så får fiberne varmen. Og så op på en bøjle, så kan man tage det på igen. Så på den måde er naturmaterialer meget nemmere med at gøre. Hvad er det for nogle kunder, du har i din forretning?
Det er meget bredt, altså, fordi jeg har jo lige fra gymnasiepigen, som kommer og kører gamasjer til og store tørklæder til den ældre dame på 80-90 år. Det er meget bredt fundamentet. Altså, der er virkelig mange forskellige. Men jeg vil sige, at min hovedmålgruppe er måske 30 plus. Så det er der, vi sådan har flest i vores kundekartotek også. I mange år så har sort jo været sådan en slags modefarve, ja. Og du satser sådan på de glade farver. Hvad kan du nogle gange komme ud for, at kunderne de bliver overrasket over, at de måske godt kan have grønt på eller en anden farve? Helt sikkert. Men farver giver en anden form for glæde. Altså i bund og grund er vi skandinaver jo ikke sådan noget gode sorte. Fordi vi er jo altså, at den sorte farve gør os blege. Men, og der er jo sådan en holdning om, at sort slanker. Og det er jo heller ikke rigtigt. Men mange af de der stærke farver kan man jo alt sammen kombinere med sort. Og hvis man er til sort generelt, så er det rigtig, rigtig fint, fordi der skal kun to eller tre eller fire ting til i en garderobe for at løfte alt det sorte. Det er jo ikke fordi sort er forbudt, men man bliver bare gladere af at putte noget farver på sit tøj. Der er jo mange kunder, som handler tøj på nettet, men altså, hvad kan du give dem af oplevelser, når de kommer ind i butikken her, som i stedet for, at man sidder derhjemme og kigger på sin computer, når man køber tøj? Jamen, jeg kan give dem fornemmelsen af at få et godt produkt på. Det er den ene ting. Og så kan jeg give dem beskrivelsen af, hvordan varen er fremstillet, hvor, og vise dem alle farverne simpelthen. Det er ikke det samme at se en lille firkant på nettet i en farvepatch, end hvis du har en hel reol, hvor der ligger 22 farver. Så det er fornemmelsen af at røre ved varerne. Har du sådan fundet din egen stil i forhold til, der er jo mange tøjbutikker i Roskilde. Skal man sådan ligesom gøre noget særligt for at skille sig ud? Ja, det tror jeg, man skal. Altså, jeg tror, man skal være meget målrettet i sit serviceniveau for det første. Og det, jeg tror, der betyder rigtig meget for vores butik specifikt, det er, at vi er tre piger her fast. Og mine to medarbejdere og mig, vi har nogenlunde samme alder. Og det er vigtigt, at kunden også føler, at man får en service og en hjælp, som er moden. Og det har været vigtigt for mig fra starten af, at os, der var her, vi værnede vores kunder. Ja. Har I mange faste kunder? Ja, det har vi. Jeg har også en kundeklub her. Jeg har en hjemmeside, hvor jeg har en kundeklub. Og den er, altså, i og med at jeg kun har været her i knap 2 år, kan man sige, så er den støt og roligt stigende. Og det er dejligt at se, fordi det er jo det, vi skal leve af. Hvordan er det for dig at drive forretning i Roskilde? Det er fantastisk. Altså, jeg har jo været i byen i mange år, men det at have sin egen butik betyder virkelig, virkelig meget for mig. Det er jo ens barn nummer to. Dorte, når du skal klæde dig på om morgenen, hvad er så vigtigst for dig? Er det at se smart ud, eller føle sig godt tilpas i tøjet, eller hvad lægger du vægt på? Jamen, jeg lægger jo meget vægt på farverne, men så lægger jeg også vægt på, at det skal være behageligt at have på. Og så skal jeg selvfølgelig have noget på, som jeg også sælger i min butik, fordi vi ved jo godt, at når man har sådan en butik her, så er man jo også billedet videre til. Så det er selvfølgelig sådan nogle ting, jeg tænker i om morgenen. Gitte, hvad er det for en slags tøjforretning, du har her i Algade? Jamen, det er jo en butik med danske mærker. Vi prøver at henvende os til et meget bredt publikum. Vi har tit 3 generationer ind at handle. Det er alt fra toppe til sæt, til altså noget, der sidder godt, og noget, der er godt til os, der forandrer os lidt. Det kan vi også godt lide, at det er. Vi har ikke så mange mærker. Vi har, derfor har jeg et godt udvalg i de mærker, vi har, og vi har jo arbejdet med dem i mange år efterhånden, så vi kender fuldstændig, hvordan de sidder, pasformer og alt det der. Så vi kan hjælpe kunden så meget som overhovedet muligt. Kan vi gå en tur rundt? Det kan I. Det her er vores nye afdeling. Vi lavede jo
om her i butikken for 4 måneder siden, åbnede op, hvor vi tog nabobutikken med, så vi blev dobbelt størrelse. Det her er et nyt område, hvor vi har fået det, der hedder Shop i Shop. Det vil sige, at det er PBO her, også et dansk mærke, som jo leverer bukser, bluser, silke og viskose, som folk godt kan lide, ikke? Og have på, det skal helst være så rene materialer som muligt, ikke? Og det kan de her. De er meget gode til det, der hedder suiting, altså jakker og bukser og nederdel og sådan noget. En meget flot shop, synes vi selv. Jeg er lidt stolt af den her. Og så har vi jo vores ballademager her. Det er jo Dumille, som er dem, der sådan set leverer farven. Derfor har vi placeret dem i midten. Og vi er jo i gang med at få nye varer ind, så vi har rigtig meget af det, men det bliver også solgt hurtigt. Men det er en lækker kvalitet også, som findes i forskellige modeller, som passer til alle størrelser. De kører fra ekstra small til XXL, så I kan godt se, at det er mange, der kan være i det. Her har vi så det næste danske mærke, Mos Mos, som jo der er det der, dem, der laver vores jeans. Og bluser også her, og det er også godt til alle størrelser. Og så er der herover har vi så Olfort, og det er jo også populært strømpebukser og af den lækreste kvalitet. Og det er altså både unge og ældre, som køber det. Og det er meget sjovt at få alle aldersgrupper ind også, ikke? Så det er vi glade for. Har også noget af deres tøj. Tone Barker er også en dansk designer, som jo leverer vores silkekjoler. Og det er også noget, der vi sælger rigtig, rigtig godt. Og det gør vi. Vi starter jo i marts faktisk med at sælge kjoler, og vi sælger rigtig mange kjoler. Så det er om at have udvalget. Det vi gør, det er, at jeg har et stort udvalg. Men jeg køber ikke så mange hver, fordi man skal jo ikke møde den samme kjole til samme fest. Så det prøver jeg virkelig at gøre mig meget umage med. Og det ved kunderne efterhånden også. Og så har vi fået et nyt mærke ind, der hedder Trine Kryger. Det er også dansk, hvor hun laver, I kan se, det er meget sort, men det er med en detalje. Der er altid detaljer på, for eksempel kjolen her, kan man jo se. Så ser den sådan ud bagpå, så man skal have det ud og se. Og det er jo det, at vores butik, efter den er blevet større også, vi kan vise det meget bedre nu, ikke? I stedet for det hænder sådan. Og det er så nær. Det er også et dansk mærke, fuld af detaljer. Så der er lidt for enhver smag. Bitte Karin er jo også stor hos os. Hun bor her, og det er også et meget, meget populært mærke. Det er med farveklatter rundt omkring her, og også i alle størrelser, ekstra small til XXL. Så det er igen et bredt publikum, vi henvender os til her. Og så har vi jo også fået sko her. Det er en helt speciel sko, dansk designer, som selv har dårlige ben. Og hun har altså udviklet den her sko, hvor hælen, den er ligesom kommet lidt ind på lidt længere ind under foden i forhold til en almindelig hæl. Og det gør altså, at igen også der forandrer os lidt, og tyngdepunktet sidder på nogle andre steder, kan han sko på en hel aften. Gitte, hvem er sådan særligt din målgruppe her i butikken? Det er nok, hvad skal man sige, plus 30. Vil jeg nok sige. Vi har jo også nogle unge ind, og det har vi, og det er vi rigtig glade for, fordi vi har også nogle mærker, som henvender sig til de unge, ikke? Så indimellem ser vi dem også. Ja, det gør vi. Og hvad lægger du vægt på? Er det sådan en bestemt kvalitet, eller en bestemt stil? Eller? Altså, ja, det er jo, det jeg lægger allermest vægt på, det er jo, at tingene sidder godt. Sådan så vi altså sagtens kan få nogle andre former og sådan noget, og så stadigvæk se pæne ud, uanset også, hvad alder vi er i, ikke? Fordi tingene kommer bare til at sidde anderledes. Så jeg prøver jo meget af tøjet, inden at jeg
køber det, når jeg er ude og handle. Altså, men det er vigtigt, at kvaliteten er i orden, og vi vejleder jo utrolig meget med vaske. Og det er meget, meget få reklamationer, vi har, for eksempel, fordi vi vejleder utrolig meget. Og det er noget af det, jeg spørger om, når jeg er ude og købe ind. Hvad skal vi gøre her, og hvordan gør man det, og hvad vasker vi det på, og hvordan? Fordi det er silke, og det er noget, der fortjener at blive behandlet godt. Ikke? Det er jo meget vigtigt, at man ikke vasker for meget, men at man også bruger vores luft. Så nogle gange kan man måske springe over vasken, og så hænge det udenfor? Ja. Det burde vi tænke på alle sammen. Hvad vil du betegne som god service? Altså noget, som kan få kunderne til at komme igen? Altså god service er jo mange ting. God service er at bytte. Det er at tage ting retur, hvis man har fortrudt sit køb. Men det er altså også at hjælpe hende, der kommer ind ad døren, som skal til fest og er i syv sind, hvad hun skal have på. Og det er en fornøjelse at kunne hjælpe og der går en glad kunde ud af døren. Det er for mig også service. Det er også service for mig at huske folk. Og det er jo meget sådan, vi har jo mange faste kunder her også. Og det er jo hyggeligt. Altså, vi ved lidt om hinandens børn efterhånden og sådan noget. Ikke? Og det er også, altså, det er service af mange ting. Det kommer an på, hvordan man definerer det, ikke også? Men vi prøver at have så god en service som overhovedet muligt. Det gør vi, og vi vil altid hjælpe vores kunder. Kan du have det sådan, at når du køber ind, at du tænker, at denne her kjole, det vil lige være noget for den kunde? Ja, det kan jeg godt. Det kan jeg sagtens. Men det er jo ikke sådan, at jeg er altså ensporet omkring, at det lige skal være til den og den kunde. Det er sådan, jeg føler selvfølgelig også meget efter, hvad jeg selv synes og sådan noget, men der er nogen, der flyver igennem mine tanker, når jeg sidder og køber ind. Det er der, helt sikkert. Hvordan er dit eget forhold til tøj? Altså, hvad tænker du om morgenen, når du klæder dig på? Ja, det var egentlig et meget godt spørgsmål. Hvad tænker jeg? Jamen, jeg tror egentlig meget, jeg mærker efter, hvordan er vejret, hvordan er mit humør. Men bestemt også, jeg ændrer mig jo altså også. Så jeg er jo ikke spor anderledes, end mine kunder er. Så jeg tager da også det tøj på, som jeg har det allerbedst i. Ikke? Det gør jeg. Og det er heldigvis meget af det, men der er noget, man sådan har mere lyst til end andre dage. Ikke? Nogle dage må det godt sidde lidt tæt, det må det ikke andre dage. Sådan har vi det vel alle sammen. Hvordan er det i det hele taget at drive forretning i Roskilde? Det er spændende. Roskilde er en skøn by. Jeg synes, at roskildegenserne er utrolig gode til at bruge deres midtby. Og det er en fornøjelse hver dag. Det er det virkelig glade mennesker. Hvordan så med parkeringsmulighederne? For lige nu der roder det jo lidt nede bagved, hvor der er ved at blive bygget et nyt parkeringshus. Ja. Hører du fra kunderne, at de kan have svært ved at finde en plads? Det gør jeg. Det jeg hører, det er svært. Men tit kommer de også her og siger, ej, der var en sød dame, der lige sagde, kom her, så var der frit. Og det hører jeg faktisk mange gange, så jeg tror egentlig, man hjælper hinanden på det område også. Ikke? Men vi, altså, jeg synes egentlig, jeg er overrasket over, at vi har haft travlt, selvom der bliver bygget så meget på parkeringsområdet her i byen. Men de kommer altså alligevel, vores kunder. Så. Nu er der mange, der shopper på nettet, i stedet for at gå i fysiske butikker. Hvad tænker du, at du kan gøre, når der kommer en kunde ind ad døren, for ligesom at give dem en oplevelse? Altså, jeg tager ud mod kunden og giver hende en oplevelse, hun ikke får på nettet. Jeg ved bare, hvordan tøjet sidder. Jeg kan hjælpe hende igennem med farver. Jeg kan råde og vejlede hende. Jeg kan egentlig ikke se, at der er så meget andet i det, fordi at det er jo det, vi kan, og det er det, vi skal være rigtig gode til. Men er kunderne blevet sådan mere bevidste om ikke bare at bruge og smide væk? At man måske kan have tøjet i flere sæsoner? Ja, det tror jeg, de er. Men de vil også godt have noget nyt. Men det er vigtigt, at det så hænger sammen med det, de har derhjemme i forvejen. Og det er jo også det, vi kan. Vi kan jo mange gange godt huske, hvad de har hjemme i skabet. Så vi kan få det til os at hænge sammen, ikke, med det nye, de køber. Tina, hvordan er det, du har indrettet din forretning? Jamen, det er meget forskelligt alt efter, hvornår man kommer på året. Fordi lige nu, der har jeg indrettet den, så jeg har delt op i farver. Og andre gange, når man kommer her, så har jeg delt den op i mærker.
Så det kommer lidt an på, hvor meget vi har fået hjem. Lige på nuværende tidspunkt har vi ikke fået så meget, så hver mærke kan hænge alene. Så derfor så hænger det i farver, som her. Prøver vi så lidt rundt? Ja. Jamen altså, vi laver nye borde hver uge, og vi laver nye ophæng en gang om måneden. Og så stiller vi det sådan i farver, så man hele tiden får en fornemmelse af, hvordan kan jeg kombinere de her forskellige ting, som jeg har. Hvad er det for nogle mærker, du har fast? Jeg har primært europæiske mærker i min forretning, og mange danske. Så jeg går meget ind for, at det skal være naturmaterialer helst, fordi vi har mange voksne kunder. Og det vil sige silke og kashmir, uld, bomuld, viskose osv. Det går meget ind for, at vi køber ind til forretningen. Og hvis man så vil prøve noget, kan du vise os, hvor det foregår? Det kan du tro. Jeg har nogle ret flotte prøverum hernede i den anden ende af butikken. Der er prøverum her med i forskellige størrelser. Og så er de lavet sådan, så der er gardiner, der går helt for. Så når man skal ind her, så kan man slet ikke kigge ind. Nogle gange står jeg og taler til et tomt prøverum, for jeg kan faktisk ikke se, om der er nogen derinde. Og så kan man sidde her og... Det er typisk mændene, der sidder her, og det er også mandebladet, der er her. Som regel vil de ikke hjem herfra, for så er de midt i en artikel, når de sidder og venter på, at konen får prøvet det, hun skal. Så sidder de her og læser blade, og kan godt lide Euroman og motorblade. Så slipper man for utålmodige mænd? Jamen, ved du hvad, jeg har lært, at hvis man skal have mænd ind i en forretning, så er man også nødt til at møde dem der, hvor de er. Og de kan bedst lide, at vi har en god snak, og at der er taget lidt højde for, at de kan sidde og hygge sig med lidt blade. Og de får også gerne en kop kaffe, hvis de har lyst til det. Tina, hvordan vil du beskrive den stil, som du har i din forretning? Stilen i forretningen er jo mest til den voksne kunde, som gerne vil være smart og på ingen måde blive damet. Så har det altid et twist af et eller andet. Vi formår, synes jeg selv, at få købt nogle varer hjem, som der ikke er mange af. Og så har de alle sammen lidt kant af en eller anden slags. Vi gør os meget stor umage med vores indkøb. Bruger vi faktisk rigtig lang tid på. Så man kan kombinere noget feminin med noget, der er lidt mere råt? Lige præcis. Og hvis man har lyst til, at det skal være en lille smule bohemet, så er det også en mulighed. Og man kan også være helt klassisk her, men aldrig damet. Har du mange faste kunder? Ja, det har jeg. Jeg har rigtig mange faste kunder, der kan lide at komme igen. Og hvor vi synes, at den dialog, vi har med vores kunder, den er enormt vigtig, fordi vi husker, hvad de købte sidste gang, og hvad kan du kombinere med den der. Der har du også den derhjemme, du kunne sætte til den og den og sådan noget. Så det er rigtig vigtigt, og det kan kunderne godt lide. Der er jo mange mennesker, der foretrækker at købe tøj på nettet. Ja. Men hvad kan du gøre for, at det bliver en bedre oplevelse at gå ud og shoppe i en fysisk butik? Jeg tror, at det at være min forretning er det vigtigste. Altså, vi er frem for alt, så er vi ærlige. Og så kender vi alle problemstillingerne selv. Jeg har stor fordel i ikke at være en størrelse 38 selv. Vi har i bund og grund, når vi kommer til at tale om det, så har vi jo alle sammen samme problemer. Nogle er lidt varme, og nogle føler, de har lidt for meget på det ene eller det andet sted. Og hvis vi kalder det, hvad det hedder, og taler om tingene, så kan vi altid finde en god løsning på tingene. Jeg er uddannet stylist og har altid lært at se potentialet og ikke alle begrænsninger. Dem kan kunderne altid selv få øje på. Så jeg tager mig af det, der er mulighedens kunst. Ja, fordi der kan jo godt være nogen, som tænker, at jeg kan simpelthen ikke skrue mig ned i de bukser, der er på mode lige nu. Men det kan man vel godt? Hos Mike har vi fra størrelse 24 til størrelse 46. 24, det nævner jeg, fordi det er en tomme størrelse. Det svarer til en 32-34 i konfektionsstørrelse. Og så kan man gå helt op til størrelse 46 her hos mig. Og der er ikke noget med, at det nødvendigvis er den samme buks, der går hele vejen op, fordi det er ikke nødvendigvis glædeligt. Men så har vi nogle bukser til de piger, der har nogle andre former. Så alt efter, om man er helt lille og slank og har svært ved at få bukser, fordi man måske ikke har så meget mås, til hende, der har rigtig meget mås eller lidt for meget på maven. Så der er alle muligheder at stå åbne. Men hvordan vil du betegne god service?
God service er for mig, når jeg er ærlig over for mine kunder og siger tingene, som de er. Hvis man kommer ind i en forretning, hvor alting klæder en, så skal man måske lige reagere lidt på det og sige, at der er noget galt. Det er meget sjældent, at vi har en kunde, hvor alting klæder dem. Og hvis ekspedienten siger det, så er der i hvert fald som sagt noget galt med det. Så for mig er det sådan ærligheden. Og det er for eksempel, i dag har jeg lige solgt et par skinbukser, hvor kunden egentlig ikke synes, de skulle lægges op, og jeg synes, hun skulle gå hjem og mærke efter, fordi personligt synes jeg, de skulle lægges op, fordi jeg synes, det blev en lille smule sjosket at se på. Og det siger jeg så, og det med, at jeg så kan sørge for, at de bliver lagt op for kunden, og at vi har talt om det, og hun lige er hjemme og prøver sine forskellige sko, det gør jo, at jeg kan vejlede. Og der er også nogle ting, hvor jeg siger, at de bukser skal du ikke have, fordi de er ikke gode til dig. De gør ikke noget godt for dig. Det kan man ikke på nettet. Og det mener jeg er god kundeservice. Og så i det hele taget prøve at møde kunden der, hvor de er. Og mange gange er det jo at lytte. Fordi i virkeligheden, når man har med kvinder at gøre, så er det jo de samme ting, vi går og bolder med op i hovedet. Altså. Og når vi bare får åbnet op for det og fortalt om det, jamen, så bliver det helt meget nemmere. Det kan man ikke på nettet. Men så er der jo det med kontrasten mellem at handle på nettet og gå i en fysisk butik. Ja. Hvad gør du i forhold til din hjemmeside? Altså, hvor meget satser du på det? Jeg satser ikke ret meget på min hjemmeside. Jeg har den mest af alt som et udstillingsvindue for mine kunder om aftenen. Måske kan sidde og kigge lidt på, hvad vi har. Og vi lægger selvfølgelig de varer på, vi har billeder af, men vi går ikke ud og får taget billeder af det, vi ikke får billeder af. Det er sådan, at vores leverandør de leverer nogle billeder til os, som er fritskrabet. Det hedder det i sådan fagsprog, sådan, så det har ens baggrund alt sammen. Og der bruger vi de billeder, vi har fået tildelt fra firmaerne, men vi bruger ikke penge på at gå ud og få taget billeder af nogle varer, som de ikke har fået taget billeder af. Og det er simpelthen fordi, det er blevet så ulige en konkurrence at være på nettet. De store har råd til at ligge øverst, og det er så der, man klikker. Og det spil kan jeg ikke være med i. Det koster cirka en krone hver gang, man klikker på et par bukser eller en bluse på min hjemmeside til Google, som jeg så skal betale. Og det ved de fleste forbrugere ikke, men det er sådan, det hænger sammen. Og det har jeg valgt ikke at være en del af. Men jeg har en hjemmeside, som ligger der, og hvor varerne ligger der. Og vi har også folk, der kommer og siger, jeg så det her på hjemmesiden, jeg så det her på Facebook, og jeg så det her på Instagram, fordi der poster vi hele tiden. Det er måden, vi kan møde vores kunder på. Og så sender vi et nyhedsbrev en gang imellem ud. Ikke så ofte, fordi vi vil heller ikke spamme vores kunder. Vi synes, der kommer alt for mange nyhedsbreve. Så vi tror på det specielle, vi tror på det, der er anderledes, og hurtig udskiftning af varer, nogle nye varer ind. Så mere end det, end at satse på vores hjemmeside. Hvad kan du godt lide ved at drive forretning? Jeg kan rigtig godt lide, at jeg kan tage beslutningerne hurtigt. Det vil sige, at hvis jeg synes, der er noget, der ikke fungerer her, så kan jeg lave det om, uden at skal spørge en hel masse mennesker om det. Det kan jeg godt lide ved at have forretning. Så kan jeg godt lide, at det er mig, der går ud og finder ud af, hvad der skal ligge på hylderne. Og i og med, at jeg går meget op i kvaliteter, så betyder det rigtig meget for mig, at de to ting hænger sammen, pris og kvalitet. Så jeg prøver at få nogle varer hjem, som har en god pris, men også et ordentligt, dels at det har fair trade, dels at det er lavet i Europa, dels at jeg kan være med til at påvirke, at de små designere kommer frem. Fordi det, man gør i sådan en forretning, som jeg har, nemlig en multibrand, det er, at vi har nogle kendte mærker, som folk kommer her for, fordi dem kan de godt lide. Og så får vi de små designere puttet ind, som så på den måde bliver kendte. Det kan jeg godt lide ved at drive forretning.